Oh, I already see what it is. He thinks he's a gangster. Mr. Carly Paul. He thinks Mr. a gangster, cause you did time. Whoa. Til læg, når jeg skyper. Ja, lidt lækker. Så drikker slåsejs. Ja, Rikke. Jeg kan både skype og optage, så lækker det. Men Rikke, kommer du ind på en... Har du ikke feed? Jo, jeg sidder og laver episode 2 af Uberstrike. Sig hej til YouTube. Hey YouTube. Det er vores lille ven, Rikke. Ja, vi har lige været sammen. Jeg kunne lige komme hjem. Rikke, kan du komme ind på... Jeg skal lige se, om den er fuld. Nej, Rikke, du kan lige komme ind på vores hold. Red Team. Hvad hedder serveren? Den hedder... Kom ind på den der Gremlin. Kom ind på den der Gremlin, Rikke. Altså Gremlin Worldet. Og så banen, der hedder Big Boss 01. 14 episode. Hvad? 14 og sådan episode. Okay, skide godt. Og Rikke? Jeg er faktisk lige kommet i level 7, men Rikke? Gå ind på server Europe Gremlin. Gå ind på den der Gremlin der. Og så serveren, der hedder Big Boss. Den er lige over Skype. Hvad mener du? Den er lige
Vent lidt, jeg kan google det. Den her. Okay, 2-6, så skal jeg lige hurtigt finde et godt sted pause. Det er ikke lige den på, at det stod ny fra starten. Nej, vi spiller bare her, Rikke. Okay, Gremlin, det ved du godt, hvordan man går ind på, ikke? Ja. Okay, og så den her 01. Den der sidste prøve det. Ja. Mm. 01 612. Jeg er nok inde nu. Okay, det er den der Big Boss 612 et eller andet. Er du inde? Nej, nu er der fuld. What the fuck? Vent lidt. Ricky, er du inde på Gremlin? Du skal bare rundt. Du skal bare skynde dig, Ricky, for den her server her, den er rimelig populær. Altså, det lægger jeg ikke, Ricky. Jeg skyper plus jeg optager. Nå, nej, det var sgu da min egen. Man, der er for fandme forfølger her. Ja, undskyld YouTube, jeg lige failede. Det må I sgu undskylde. Kill by the best smiley. Punktum. Jeg får sgu da chok af de der. Kan jeg lige holde lave headshot på dig med min sniper? Så tager jeg bare din stue. Machine gun armor. Kommer ned. Der er 2-6. Er det fuld? Okay, Er det fuld? hvad? Er den fuld? Jeg kigger lige. Ja, den er fuld. Nej, næsten. Okay. Skal vi, ja, YouTube er lidt ked af det, Er ikke men, noget, der hedder? hvad? Er ikke noget, der hedder det? Big Boss. Jo, inden for Gremlin. Jamen, der er også inde. Inden på World, det der World Gremlin. Nej, Rikke. Der står so, cheese server is slow you. Game people made. Nå. Okay, Rikke, jeg logger bare ud, så, lige, Det er bare hvad? det råber Sparta klar. Ja. Jeg creater en. Inde på hvad? Jeg creater en. Inde på den der dark ting. Jeg Sparta. Hvad? Det råber Sparta. Hvad hedder Worldet? Nå, det hedder Rikke ved. Og der kan godt komme andre folk ind. Ja, men hvilken en er det? Er det Gremlin, Sparta? Jeg kan lige sige, det er World, der hedder. Så skærmopdeling. Nej, men Rikke, der er Asterix, Dark Droid. Er det Gremlin, den der Gremlin? Nej. Hvad er det så for en? Sparta. World, der hedder. Sparta hedder World. Nej, Okay. World, der hedder Sparta. Okay, og så Rikke. Har du åbnet den? Ja. Rikke ved der. Jeg kommer ind nu. Ja. YouTube. Jeg tror faktisk bare, jeg begynder at optage lige herefter, men ja. Tak for denne episode. Det er det her World her, jeg lige har spillet på. Jeg elsker det. Nu, jeg kan det endnu. Men ja. YouTube, vi ses i næste episode af Uber Strike med Rikke. Ja, vi lavede lige en alene en, men ja, det går nok. Jeg tror, Rikke han er går. No. Nå, ja, vi ses YouTube. Kan du sige farvel, Rikke?